Regeringen foreslår derfor, at vi gradvist afskaffer efterlønnen. Vores mål er, at mere end halvdelen af danskerne skal arbejde. For alle jer, der er under 45 år, foreslår vi, at efterlønnen helt afskaffes. For resten af jer vil vi ændre efterlønnen, så ændringerne er størst for de yngste af jer og mindst for de ældste. Men for alle jer, der er tæt på at kunne gå på efterløn vil vi ikke ændre noget som helst. I kan gå på efterløn som hidtil. til. Og så er der naturligvis mennesker, der går på efterløn, fordi de simpelthen er slidt ned. De må ikke blive ladt i stikken. Dem vil vi ikke lade i stikken. Og lad mig så endelig stå fast. Vores forslag berører naturligvis ikke de danskere, der allerede er på efterløn. Det er de overordnede rammer for forslaget til en tilbagetrækning. Der stilles ind imellem dårlige spørgsmål i dagens politiske debat. Og her det er det rent fint, at man som politiker tøver med at svare. Og så er der alle de andre spørgsmål. Alle de gode spørgsmål, som man faktisk som politiker har en vis forpligtelse til at gå ind i. Og her vil vi fremme ved et andet vigtigt debatideal. Nemlig idealet om at være forklaringsparat. Være klar til at udfolde, hvad man mener med det, man siger. Være klar til at forholde sig til det, andre siger, og være klar til at debattere det der rører sig omkring os. Og var forklaringsparat handler om at indse at det er den der taler og debatterer der bærer byrden med at forklare sig på en måde så den der lytter forstår. Og give plads til sine forklaringer. Som vi eksempelvis så det hos vores statsminister der faktisk tog opgaven på sig med at forklare hvad der mere præcist lå i hans efterlønsudspil og hvad det betød for den enkelte.